Bettina og Henrik har fået besked på, at de må sælge deres hus, der æder alt for mange af deres penge og alt for meget af deres tid. Ja. Men først skal det shine lidt op. Eksperterne, de kan. Og så har Mette og Jan vist dem et hus i en prisklasse, de har råd til. Det er faktisk, hvad de økonomisk ville kunne håndtere. Rækkehuset, der ligger i Bagsvær, cirka 800 meter fra, hvor familien Borglund bor nu, koster knap 3 millioner. Det rækkehus, vi har fundet til siden af Henrik, det er mindre, og det er også mere overskueligt. Men det opfylder stadigvæk deres behov. Hej. Hej. Kom ind. Ja, tak. Der er rigtig fint nyt køkken. Altså, nu glæder mig til at se, hvor storskærmen skal hænge. Det skal derovre. Det er en hyggelig stemning. Og det er lavenergi og det hele også. Ja. Ja. Så går vi op og kigger. Jo, hvad er det? Det er godt udfyldt, der skal ikke en udskab, det udfylder godt. Der er en rigtig hyggelig børneværelse her. Det kunne man jo sagtens se, så de skulle ud det her. Det er helt sikkert. Hvordan man skulle bruge det. Ja, der er badeværelse. Det kunne vi se. Det kunne du godt indrette til et andet sted, når vi ved det også. Har vi et stort rum hernede? Det er godt. Det er rigtig nok. Nu er det færdig meget til hjemme på. Ja. Er det godt? Der er ikke så mange kvadratmeter på hjemme hos os. Så til gengæld så er det også hurtigt at gøre, ikke? Er der også Ja. Er der også det er rigtig hyggeligt. Det er sådan noget lignende, altså. Vi søger, og vi får overskud. Ja, det er fint. Man står næsten og bliver helt bange for, at lige det her hus, det skulle blive solgt fra næsen af. Ja. Altså. Ja, det er faktisk det. Så Det er den bedste følelse, jeg kan høre. ja, det må jeg nok sige. Mette, vi siger tak. Jeg vil komme nu, ikke? Og vi kan med i morgen. Ja, det gør vi. I hvert fald, det er helt sikkert. Hej. Mette og Jan har vist Bettina og Henrik et hus, de har råd til. De har sat gang i forberedelse til salg af nuværende hus. Henrik har fået et økonomikursus, og Bettina og Nynne har haft besøg af en stylist, så de ikke bruger så mange penge på tøj. Selvom Bettina og Henrik får et nyt og billigere hus, er der stadig budgetposter, der skal reduceres. Deres 45.000 skal fordeles på ny. Det er de her penge, som I har til rådighed i dag. Så her på madposten, som jo tidligere var 8.500 kroner, så er den altså bare lidt ned, at nu skulle være 8.000 kroner. Det før, jeg havde en post derovre op fra en, det ved Johnson. Ja. Og den er blevet fjernet. Ja. Så det er ikke kun de 500 kroner, vi har sparet. Nej. Der er faktisk 500 kroner. Ja. Okay. Så det er en stor sparet. Boligposten, den er blevet sat ned, fordi budgettet er jo lagt ud på den forudsætning, at huset er solgt. Ja. Og I sidder i et hus til en langt billigere husleje. Det er i dag, før huset er solgt på 18.000 kroner. Og den kunne hedde 14.000 kroner. Ja. Okay. Så er der skønhedsposten. Den var på 6.500, ikke? Ja. Ja. Det er vanvittigt. Ja. Den kunne hedde 3.000 kroner. 3.000? Ja.